er jeg klar. Ja, yeah. Her er vi så på Auradon-skolen. Fuld af legender. Snarere fuld af hemmeligheder. Ja, du kender vores forældre, men du kender ikke os. Lad mig præsentere dig for nogle af dem, du kan møde her. Bør Skurkens efterkommer have lov til at gå på Auradon-skolen? Og værsgo. Sten, skrift, rulle svær! Er du klar? Hey, jeg blev kronet klar. Jeg ved, hvad vi lærer. Og hvem er jeg? Det er mig, der viser jer, hvordan de i virkeligheden er, når de ikke tror, at nogen kigger. Vær sød, Auradon. Jeg holder øje med dig.